Tilbage til mine serier. Jeg tager en mig-dag. Jeg vil ikke lave noget, der har sele og flyde. Dogneri og dagen giver en bedre attitude. Falke helt ned og meditere. Stop, ikke handle, ikke reagere. Jeg vil ikke lave noget, der har sele og flyde. Dogneri og dagen giver en bedre attitude. Falke helt ned og meditere. Stop, ikke handle, ikke reagere.